Hey YouTube, der var lige en lille video her, fordi at mig og mine venner har lige fundet en base. Vi er kommet ind. Yeah. Jeg brugte godt en halv time på det, 20 minutter. Mm. Her, giv mig, må jeg ikke sætte et creeper egg? Jo, vi skal bare lige skynde os væk så. Og vi har selvfølgelig creeper eggs. Fik du det? Ja. Okay, starter vi med de her tre hernede? Jeg er bare her i midten her. Nå nej, men prøv at se, hvor mange der er her. Jeg er så godt hernede. Ja, det er også det, jeg vil. Så fjern dig. Ja. Jeg har allerede 2 stacks diamanter. Hold nu kæft. Der ligger mere herovre. Ja, kom nu, gå i gang med at tage noget. Det er jeg også. Ja, det var tiden værd. Ja, mand. Der er bare mange guldsværd. Wow. Ved du hvad, jeg sætter lige mit home her, så går jeg F-home, og så står vi alt lortet. Ja. Der er bare mange buer, og der er stadigvæk flere cheste. Ja. Er du F-home? Nej, jeg er her endnu. Okay. Det der diamant der, den ligger jeg sgu bare lige der. Sådan der. Ja. Filmer vi stadig? Ja, jeg filmer hele tiden. Good nok. Jeg ligger alle de her, skal vi ikke sige, alle de der ting der, vi får for raid, som ikke magter lige at sortere lige nu, fordi at hvis vi skynder os, den ligger jo bare i den der forreste chest. Jo. Jeg har stadigvæk 2 creeper eggs. Okay, fint. Jeg gav dig sgu da et. Ja. Og jeg havde kun 2 i forvejen. Nå. Det er fint nok. Mistede jeg det så ikke? Har du ikke et? Jeg har stadigvæk, jeg har 2 creeper eggs, og jeg havde 2 i forvejen, og jeg gav dig et. Lol. Så jeg har fået et, eller hvad? Ja, åbenbart. Der er lige en power IV-bu, der er punch 2. Jeg prøver at få nogle diamanter. Ja. Ja, jeg fik da lige en stak diamanter til. Jeg har 3 stak diamanter. Hold da kæft. Chapters 3, mand. Okay, jeg går lige hjem og lægger det. Ja. Bare. Du må ikke springe mere uden mig. Nej, jeg venter på det. Det her det er et luksus. Ja. Det var lige sådan lige base der, man lige fandt det. Jeg brugte faktisk rimelig meget TNT på det, men det er det værd. Ja, prøv at se, jeg har 3 stacks diamanter på mig. Der er stadigvæk flere cheste. Ja. Masser. Jeg tror faktisk lige, jeg smidt et godt sværd op. Var der godt sværd? Ja, det tror jeg. Prøv lige tjek. Ja, det er ikke så vigtigt lige nu. Vi kigger på alt det, vi har fået bagefter. Okay. Så er der bare muligt junk her. Ja, jeg tipper dig lige. Har du ikke sat dit home her, eller hvad? Nej, jeg glemte det. Okay. Okay, der er faktisk stadigvæk en chest nede i jorden. Blev den ikke sprunget? Nej, det gjorde den ikke, men fuck det. Der er faktisk stadigvæk nogle buer. Jeg springer den her. Ja, okay. Er du klar? Ja. Wow, potions. Wow. Masser af træer. Bare tag alle de der potions der, de er jo gode jo. Ja. Og enderpearls. Ja. Jeg går efter. Ja, jeg skal lige have noget. Jeg skal smide af med alt det her guldsværd lort. Ja. Skal vi, derovre er der sikkert ikke noget godt noget, men skal jeg bruge den sidste creeper egg, jeg har til at springe den der chest der? Den der derovre, der ja, der er sådan stadigvæk en chest nede i jorden. Ja, jeg tror, den er god. Ja, fordi at det var derovre, der var de gode ting jo. Ja. Jeg tror det. Ja, der er også nogle rimelig gode buer. Hey. Hvad? Nå, ikke noget. Troede du, det var der? Nej, det er ikke det. Det er lige meget. Creeper ikke, de er ikke så dyre altså. Jo, de er pisse dyre. 6.000. Ja, og du købte et for 15 også. Ja, det var lige overkanten. Okay, er du klar? Ja. Jamen. Ja. Det skal være lige ved siden af. Kan du ikke gøre det? Jo, her. Ligger bagved dig. Fuck it. Oh my god, jeg er helt proppet. Så bare smid et eller andet. Ja, det har jeg lige gjort. Okay. Vi skal have den ind, så den kan lave den her.
Hvorfor? Hvad skete der? Hvad fanden gjorde... Hvorfor gjorde den det? Den kan ikke springe det her åbenbart. Nå, kan det ikke være lige meget? Lad os bare Jeg skrive. tror altså, der er rimelig godt noget dernede i, fordi de har lavet ekstra chest til det dernede. Jeg tager lige noget mere potion herovre. Ja. Det kan man sgu altid bruge. Der er også masser af dejligt træ. Ja, 3 det kan vi også godt bruge. Jeg har For... måske en idé. Vi kan måske spawne en creeper ned i chesten. Lol. Hey, det kunne vi egentlig godt, hvis vi havde en til. Hey, har du en til? Nej, kan du ikke bruge en af dine? Nej, så det, vi Jeg har skal... lige brugt 3. Vi har ikke brugt... Nå jo, vi har brugt 3. Ja, kan du bare bruge en af dine? Nej, jeg synes ikke, vi skal bruge flere. Så skal vi finde en anden base. Okay, så gemmer vi dem til der. Så bruger du din creeper egg ved de næste, ikke? Ja. Nå, YouTube, vi ses senere. Vi ses senere, til vi finder den andet, ikke? Næste gang, så I får det også næste gang. Ja, vi finder en eller anden base. Bare subscribe, rate, like, comment. Gør alt det, I vil. Ja.